Goddag og velkommen til Ydoms YouTube-kanal. Mit navn er Christian, og jeg er hoveduddannelseslæge i akutmedicin. Jeg vil i dag gennemgå et oplæg, jeg holdt den 12.12.24 for nye hoveduddannelseslæger, der hedder Velkommen til hoveduddannelsen i akutmedicin, en introduktion til logbogen, tips til kompetencekortene og råd til at gøre livet lidt lettere. Oplægget er lidt langt, men for at gøre det lettere for dig som lytter, har jeg lavet kapitler nede i beskrivelsen, så du kan spole frem og tilbage til det, du finder allermest interessant. Men lad os komme i gang. Jeg har opdelt oplægget i 4 forskellige dele. Del 1 handler om introduktionen til, hvorfor jeg holder oplægget, og det er netop også det, vi starter med at begrunde. Herefter vil jeg gennemgå det ressourcerum, som jeg har brugt, og så derefter så kommer jeg ind på, hvad en akutmediciner egentlig er, og selvfølgelig også, hvorfor det er fedt at være akutmediciner. Til allersidst vil vi snakke lidt om livet som HU-læge. I del 2 dykker vi nærmere ned i vores uddannelse, og her skal vi starte med en introduktion til, hvordan man laver de relevante uddannelsesdokumenter. Vi skal også snakke om, hvordan man bedst laver et uddannelsesoverblik, og hvordan man laver en rigtig god uddannelsesplan for en given ansættelse. I del 3 går vi videre med de kompetencer, kompetencekort og anden dokumentation, som der skal til for at blive speciallæge i akutmedicin. Først gennemgår vi alle kompetencerne, herefter gennemgår vi de forskellige kompetencer og kvalifikationskort, og til allersidst så har jeg dannet 9 strategier, som hjælper mig med at lette min dokumentationsbyrde, inden jeg engang i fremtiden skal ansøge om speciallægeanerkendelse. Til allersidst del 4, der snakker vi om fokuseret ophold, kurser, og til allersidst, men ikke mindst, om forskningsprojekter. Og så plejer jeg at sige, spørg mig om alt. Nu kan I så ikke gøre det, fordi det er en video på YouTube, men send gerne en mail til akutmediciner@gmail.com, hvis du enten har tilføjelser, forbedringer, forslag til forbedringer, ris, ros eller andet. Jeg plejer at sige, at det oplæg skal vi gerne holde en gang om året, og derfor skal det være en levende føljeton, hvor jeres tilføjelse gør det endnu bedre næste år. Men lad os kaste os ud i første del, nemlig introduktionen. Her ser I en flot mand, der hedder Niels, og han er ny hoveduddannelseslæge på mit gamle arbejdsplads i Horsens. Noget vi gjorde i Horsens for at byde folk velkomne, var at lave en kop med dem udenpå, og bagpå var der en beskrivelse af, hvem de var som læge. Jeg vil varmt anbefale, at man gør noget særligt ud af hoveduddannelseslæger, da de skal være tilknyttet deres afdeling i hvert fald 5 år. Og det bringer os sådan videre til, hvorfor vi afholder dette oplæg. De første dansk uddannede speciallæge i akutmedicin blev færdige i 2024. Det var blandt andet folk som for eksempel Larissa fra Viborg, Louis fra Horsens, og så Christina, der i dag arbejder i Slagelse. Og med de her nye pionerer, så kom der også de allerførste samlede erfaringer omkring, hvordan det var at være hoveduddannelseslæge i akutmedicin. Og det er netop derfor, at vi afholder oplægget, da jeg gerne vil være med til at sikre, at du som ny hoveduddannelseslæge i akutmedicin kan danne overblik over din hoveduddannelse. Jeg vil gerne give dig de relevante værktøjer til at få den allerbedste hoveduddannelse. Jeg vil gerne rådgive dig om, hvilke kompetencer du skal opnå, og hvordan du bedst gør det. Og til allersidst, så vil jeg forsøge at hjælpe dig med at identificere og imødekomme udfordringer, som vi alle sammen har mødt i vores hoveduddannelse. Det skal siges, at det her oplæg er tiltænkt for hoveduddannelseslæger, og derfor vil jeg ikke komme ind på for eksempel ting som uddannelseslæge.dk, vejlederforløb med mere. Det er ting, jeg har forventning om, at I allerede har kendskab til. I ressourcerummet har jeg taget udgangspunkt i vores målbeskrivelse. Den kan findes inde på sst.dk eller inde på DSM's hjemmeside. Den er fra 2022 og beskriver, hvad det forventes af en akutmediciner i fremtiden. Jeg tager også udgangspunkt i et specifikt uddannelsesprogram, og her har jeg valgt Gødstrup Aarhus-programmet, og det har jeg valgt, fordi de har en masse gode figurer, som jeg kunne lære en del af, da jeg lavede det oplæg. Jeg har også været en del af en arbejdsgruppe, som har været med til at skrive DSM's anbefalinger til hovedvejledere for hoveduddannelseslæge i akutmedicin. Det er en dokumentsamling med tips og tricks samt en masse relevante dokumenter, som gør det lettere for vejlederne at vejlede jer, men også lettere for jer som hoveduddannelseslæger at nå derhen, hvor I gerne vil rent fagligt. Herudover har jeg taget udgangspunkt i logbogen, som kan findes ind på DSM.dk, og de kompetencevurderingsskemaer, som blev revurderet her i 2024. Yes. Så det er grundlaget for det oplæg, du nu skal se. Og det er okay at være lidt rundforvirret, det er derfor, vi har lavet det som video. Fordi så kan du spole og gå derind, hvor du synes, det giver mening for dig. Så hvad er en akutmediciner? Jo, hvis du spørger lægerne i Gødstrup, så er en akutmediciner en læge, som kan løse problemer, du ikke aner eksisterer, på måder, som vil overraske og forbløffe dig. Det er også en ninja, en badass og en legende. Det er en ret fed definition, men også en ret upræcis definition. Så hvis vi i stedet for kigger på DSM's holdningspapir fra 2024, kan vi se, at hvilke evner en akutmediciner skal besidde i fremtiden. Akutmedicineren skal blandt andet være mester i ledelse af interdisciplinære teams, for eksempel som det, der ses ved akutkald.
Vi skal have en evne til kapacitets- og flowstyring, særligt når det går helt for sig. Vi skal være mestre i håndtering af akutmedicinske procedurer. Vi skal kunne uddanne og supplicere sundhedsfagligt personale i de akutmedicinske kompetencer. Vi skal være velbevandrede i beredskabsplanlægning og ledelse. Vi skal have en viden omkring alle akutte medicinske tilstande samt den differentialdiagnostiske og probabilistiske tilgang til dem. Så skal vi være mestre i at koordinere patientforløb fra primær til sekundær sektor, da vi er indgangsporten for næsten alle patienter. Og så skal vi også sikre, at vi fortsat har en høj patientsikkerhed og kvalitet i det danske akutte patientforløb. Så det er det forventes en akutmediciner vil kunne i fremtiden. Hvorfor er det så fedt at være akutmediciner? Jo, det er fedt at være akutmediciner, fordi at jeg oplevede de danske akutmodtagelser som differentialdiagnostiske slaraffenland. Med det mener jeg, at folk kommer ind med morbus mysticus, og så kan vi med systematik og faglighed komme det nærmere, hvad det egentlig fejler. Det var også i akutmodtagelsen, at jeg lettest fandt flow state, altså en fornemmelse af, at dagen bare flød på en god måde, og før jeg så mig om, så havde jeg fri. Noget jeg nyder ved specialet er, at vi er et meget patientnært speciale, og dagligt har vi muligheden for at gøre folks værste dag en lille smule bedre gennem nærvær og omsorg. Jeg er også selv kæmpe fan af ultimerede procedurer, og det gør mig glad, at vi laver flere og flere interventioner, såsom at anlægge kløverdrik. Som person er jeg også særdeles nysgerrig, og derfor er det fedt, at akutmedicin har så bred en faglig palette. Vi kan ikke holde os inden for én gren af medicinen, vi skal i stedet for på en given dag både være alt fra intensivlæger til radiologer, til kirurger og så selvfølgelig medicinere. Og til allersidst, så er det rigtig godt for min tålmodighed, at i en akutmodtagelse har vi oftest hurtige resultater og hurtig afklaring, og patienterne skal gerne relativt hurtigt videre fra os, så de kan komme enten hjem eller op til et nærmere udredningsforløb. Så det var de 6 grunde, jeg kunne komme på til, hvorfor at specialet tiltrak mig i sin tid her for 4 år siden. Så hvordan er livet som HU-læge? Det du kan forvente er, at du som HU-læge får mere komplekse og spændende patienter. Du får endnu mere spændende differentialdiagnostik. Der er mere ledelse og flowstyring. Du vil hurtigt blive rykket op som bagvagt, og her vil du skulle overskue din egen zone, inklusive hvad der kommer ind og hvad der kommer ud af zonen. Der vil være flere interventioner, såsom en kløverdræn, da du bliver mere og mere selvstændig og bedre til det. Du laver mere supervision af og KU-læger. Det er sjovt at blive rykket et skridt bagud i supervisionskæden, hvor du vil opdage, at de samme svære spørgsmål, som du stillede din bagvagt, lander nu pludselig ved dit bord. Du opnår som hoveduddannelseslæge også en dybere forståelse af de akutmedicinske problemstillinger, og du vil opleve, at du har større indflydelse på din hverdag, afdeling og speciale. Vi er et nyt speciale, og derfor er der ikke langt fra en god idé til handling, og de fleste folk vil være meget villige til at hjælpe dig med at eksekvere denne. Der er dog også nogle udfordringer, og du vil opleve, at som hoveduddannelseslæge, så er der rigtig, rigtig mange kompetencer, som skal godkendes. Der er 29 for at være helt præcis. Det er et relativt langt uddannelsesforløb. Det tager 5 år, det vil sige 60 måneder. Og der er et større forventningspres og mere ansvar, fordi nu er du pludselig blevet ældre, mere erfaren, og folk ved, at du kan meget, og derfor forventer de også, at du viser det. Men lad os gå videre til fakta omkring hoveduddannelsen. Uddannelsen tager 5 år eller 60 måneder. Du skal typisk rotere 4-5 gange mellem stamafdelinger, og du vil skulle ud på en del af det, vi kalder fokuseret ophold, altså korte eller længere ophold, hvor du arbejder på andre afdelinger under deres supervision for at lære de kompetencer, som de kan tilbyde. Det er for eksempel sådan noget som en rotation ud i kirurgisk afdeling for at se masser af abdominalkirurgiske patienter. Du vil skulle på 16 kurser, og så vil du skulle erhverve dig 29 kompetencer. Og for at kunne godkende disse kompetencer, når du skal ansøge om at blive speciallæge, skal du udfylde i alt 61 kompetencekort med dertil hørende 3 kvalifikationskort. Inden du kan kalde dig speciallæge i akutmedicin, skal du som minimum have lavet 12 vejledersamtaler, og hvis vi regner med, at der hvert kvartal kommer 6 nye KU-læger, vil du have skulle møde 126 nye unge læger. Så der er ikke noget at sige til, at man på et tidspunkt kan blive lidt træt af at sige goddag til alle sine nye kollegaer, men ikke desto mindre er det skønt at møde dem med deres iver og deres indhold. Og til allersidst, men bestemt ikke mindst, så vil du som hoveduddannelseslæge i akutmedicin skulle skrive en forskningsopgave. Så jeg vil ikke fortænke dig i, hvis du synes, det føles lidt som om, at du står for bunden af et meget stort bjerg, hvor du er svært ved at se toppen og svært ved at se, hvordan du når derop. Men det er nok ikke den bedste måde at anskue det på. I virkeligheden bør du nok anse det mere som, at du står for bunden af en lang trappe med mange trin, og hvert trin repræsenterer en uddannelsesform, som du skal igennem i dit hoveduddannelsesforløb. For enden af trappen er der specialanerkendelsen, og for at nå derop skal du hele vejen frem. Det er bare at tage et skridt ad gangen, og det første kunne fx være at lave en god uddannelsesplan.
Herefter kunne det være at få styr på at få nogle gode vejledersamtaler, og sikre, at du bliver struktureret klinisk observeret, så du kan korrigere dig selv, og have masser af gode casebaserede diskussioner, at blive oplært systematiske procedurer, at tage på de relevante kurser, at blive sendt ud på de gode fokuserede ophold, sikre, at du får de uddannelsesdage, du har krav på, at du får den ledelsestræning, du har brug for, og du får masser af kollegial sparring, så du ikke på noget tidspunkt føler dig hverken alene eller fortabt. Så skal du også til simulationstræning, du skal til tværfagligt teamsamarbejde, du skal drikke en masse kaffe, du skal i et mesterlærerforløb, osv., osv., osv. Og før du ser dig om, så er du halvvejs op ad trappen, og før du ser dig om, så er du helt op ad trappen. Yes. Det var så slut på del 1, og derfor vil jeg gå videre til del 2 nu, som handler om, hvordan man danner sig overblik over hoveduddannelsen. Et 5-årigt uddannelsesforløb kan føles lidt som en flersporet motorvej, hvor bilerne kører i alle retninger, og man ikke rigtig har styr på, hvor man egentlig skal hen. Så måden man kommer det nærmere på, er ved at tage sin vinger på, og så flyve op i helikopterperspektivet og prøve at danne sig et overblik. Og hvordan gør man så det? Jo, vi skal have skabt overblik, og det skal vi have gjort ved at destillere og specificere. Og det vi skal destillere og specificere er de uddannelsesdokumenter, som danner grundlag for vores hoveduddannelse. Det vil sige at målbeskrivelsen for speciallægeuddannelsen akutmedicin, som er blevet nedskrevet til et specifikt uddannelsesprogram for dig og den rotation, du er på. Og ud fra den, så kan man yderligere gå over og så lave det, jeg kalder et uddannelsesoverblik for hele hoveduddannelsen, hvor man kan se, hvilke kompetencer man skal opnå, og hvornår man skal opnå dem. Og for at det ikke skal være løgn, kan den her yderligere destilleres ned til det, man kalder en uddannelsesplan for en given ansættelse, hvor du beskriver, hvad det er, du skal opnå i løbet af den ansættelse, hvordan du skal opnå det, og hvornår du skal opnå det. Og det er særligt de sidste 2 dokumenter, som vi vil kigge på i løbet af del 2 her. Det første dokument, vi skal kigge på, er målbeskrivelsen for speciallægeuddannelsen i akutmedicin. Det kan findes inde på sst.dk eller DSM under målbeskrivelsen, og det er alt 56 sider langt. Det er noget at give sig i kast med. Formålet med målbeskrivelsen det er at beskrive de formelle krav, der skal til for at blive speciallæge i akutmedicin i Danmark. Fordelen, du kan få ved at læse målbeskrivelsen, er, at den danner baggrund for speciallægeuddannelsen. Så hvis der er noget, du har brug for at få uddybet nærmere, så er det et godt sted at kigge. Den indeholder hele din logbog, inklusive alle kompetencer og nødvendig dokumentation. Den beskriver også de kurser, du skal på, samt det forskningselement, som du skal danne. Problemet med målbeskrivelsen, det er, at det er visioner og generel information, så det er ikke særlig målrettet for dig som hoveduddannelsesstudent. Hvis du i stedet for hellere vil have noget, der er lidt mere tilpasset dit forløb, så er målbeskrivelsen heldigvis blevet bearbejdet til dit uddannelsesprogram. Og et uddannelsesprogram er noget, der er tilknyttet alle hoveduddannelsesforløb i akutmedicin, uanset hvad region du er i. Det er 58 sider langt, så det er også langt, men heri er der nogle konkrete informationer om, hvad det er, du vil komme til at opleve. Hvis du er i tvivl om, hvor du finder dit uddannelsesprogram, så kan du i Region Midt og Nord kigge ind på videreuddannelsen-nord.dk. For Region Syd, der kigger du på videreuddannelsen-syd.dk, og Region Øst, der kigger på lægeuddannelsen.dk. Formålet med uddannelsesprogrammet, det er, at den viser dig opbygningen af dit specifikke HO-forløb, inklusiv hvor du skal rotere hen, og hvad du skal lære de forskellige steder. Den beskriver ansættelserne og specifikt hvilke kompetencer du skal opnå. Den beskriver også de afdelinger og de funktioner, som det kan forventes, at du skal varetage i løbet af din hoveduddannelse, og så beskriver den de fokuserede ophold, som du skal ud på. Jeg kan godt lide uddannelsesprogrammerne, fordi fordelen her ved det er, at de er fyldestgørende, de forholder sig til dit konkrete forløb, og så er det en standardiseret aftale mellem afdelingerne, som de har forpligtet sig til at opfylde. Der er nogen, der ser uddannelsesprogrammerne lidt som noget, de skal gennemgå, men jeg vil nok mere opleve det som et katalog af ting, som du har ret til at opleve, og som du selvfølgelig også har pligt til at gennemføre som uddannelseslæge. Ufordelene ved uddannelsesprogrammet, det er, at det er ret langt, så det giver ikke altid et godt grafisk overblik over hele forløbet. Det er også rimelig tæt skrevet, og i begyndelsen, når du er på dit første år, kan det svært at forholde sig til, hvad der egentlig skal ske på 4. og 5. år. Hvis du vil have en simpel, god grafisk oversigt over dit uddannelsesforløb, så er det sådan, at vi vil lave nu. Hvad er altså det, som jeg kalder et uddannelsesoverblik? Der er også nogen, der kalder det en overordnet uddannelsesplan. Det er et simpelt grafisk værktøj, som du kan bruge til at overskue, hvornår du kan nå hvilke kompetencer i din akutmedicinske hoveduddannelse. Inden du giver dig i kast med at lave et, så er det en god idé at tjekke, om din afdeling har en skabelon liggende. For manges vedkommende ligger det allerede i uddannelsesprogrammet. Og hvis ikke, så spørg de andre hoveduddannelseslæger, om de eventuelt har en skabelon liggende, som du kan låne.
Hvis ikke er her, hvordan jeg vil lave et samlet uddannelsesoverblik. Jeg vil starte med at lave et numerisk felt op i venstre hjørne. Horisontalt for det vil jeg skrive alle mine ansættelser, inklusive hvor lang tid jeg vil skulle være de forskellige steder. Her ses det, at det er lavet ud fra Herning akutmodtagelse og Herning medicinsk afdeling samt AOH. Her nedenfor vil jeg underinddele hver ansættelse i cirka 6-7 måneder, som jeg har gjort her, 1-7, 8-14 osv. osv. Nedenunder det numeriske tegn vil jeg liste alle kompetencer, det vil sige H1 til H29, så det gør sådan her. Og når det så var gjort, så vil jeg gå ind i mit uddannelsesprogram og finde ud af, hvornår det forventes, at alle kompetencerne er godkendt. Når jeg har fundet ud af det, så vil jeg kunne indsætte de specifikke datoer her. Så sådan her ud. Så for eksempel H1 vil forventes godkendt efter 6 måneder, H2 efter 18 måneder, H3 efter 48 måneder, osv. osv. Det er i sig selv et okay skema, fordi så vil jeg kunne se, hvornår de forskellige ting skal godkendes. Men hvis man skulle gøre det ekstra overskueligt, vil man nok kunne tilføje en eller anden form for farvekode. De har i Herning valgt at bruge lysebrun, og fred være med det, men her betyder lysebrun, at man er novice, altså at man er ny. Og når den først bliver lidt mørkere, så betyder det, at man har godkendt kompetencen, og når den bliver super mørk, så betyder det, at man mister kompetencen. Til et uddannelsesoverblik vil jeg også lave det, jeg kalder en kursusoversigt og et skema over fokuseret ophold. Og det er ganske simpelt et lille skema, hvor der står, hvilke fokuserede ophold jeg skal ud på, og så vil jeg kun, når jeg ved det, skrive ind præcis, hvilke datoer det drejer sig om. Jeg vil også lave kursus over, jeg vil også lave en liste over, hvilke kurser, der skulle gennemføres. De her skemaer ligger allerede bag i det vejledningskatalog, som jeg nævnte under ressourcerummet, og som I kan finde ind på dacent.dk. Så det var, hvordan man lavede et samlet uddannelsesoverblik. Hvis man i stedet for skal lave en uddannelsesplan for en ansættelse, så vil jeg gøre det på følgende måde. Jeg tager her udgangspunkt i min uddannelsesplan fra min 3. rotation, som jeg har inde på Aarhus Universitetshospital. Jeg vil starte med at liste alle de kompetencer, som jeg skal arbejde med, både dem, som jeg skal arbejde videre med, men også dem, jeg skal godkendt. Herefter vil jeg opskrive alle de forskellige dokumentationsformer, som der skal til for, at kompetencen kan godkendes, og til allersidst vil jeg angive præcis, hvornår jeg forventer, at kompetencen bliver godkendt. H10, respirationsinsufficiens, er en ret lang kompetence, og den skal egentlig først godkendes i sidste del af mit uddannelsesforløb, men det er vigtigt, at jeg allerede nu er opmærksom på den, så jeg kan få indhentet den nødvendige dokumentation. En anden kompetence, som f.eks. H16 bevidsthedspåvirkning, skal derimod godkendes, mens jeg er på AOH, og derfor er det vigtigt, at jeg også får lavet kompetencekort H11 og H12, så jeg er sikker på, at det kan godkendes under min ansættelse. Med den her uddannelsesplan vil jeg kunne kigge, hvad skal jeg nå, og hvordan skal jeg nå det, og så vil jeg kunne målrette mit kliniske virke efter det. Udover mine kompetencer vil jeg også have fokus på de fokuserede ophold og kurser, som jeg vil møde under mit ophold på AOH. Jeg vil opskrive alle de forskellige fokuserede ophold og kurser, så vil jeg skrive, hvad jeg skulle have ud af dem, og det vil jeg gøre for at være sikker på, at jeg opnår de ting, der skal til, mens jeg er derovre. Der er ikke noget mere enerverende, end hvis man skulle på et fokuseret ophold, og når man kommer tilbage, opdager man for eksempel, at man skulle have lavet et kompetencekort A for den gynækologiske undersøgelse, og så skal man lige pludselig tilbage og have det gjort. Og så vil jeg også skrive, hvor langt de forskellige rotationer, og hvor langt de forskellige fokuserede ophold, og hvor langt de forskellige kurser er. Og det bringer os tilbage til starten, hvor vi i løbet af del 2 har kigget på de forskellige uddannelsesdokumenter, som danner baggrund for speciallægeuddannelsen i akutmedicin. Vi har fokuseret meget på, hvordan man lavede et godt uddannelsesoverblik, og også hvordan man lavede en god uddannelsesplan for hver enkelt stående ansættelse. Og det er samlet set slut på del 2. I del 3 vil jeg komme ind på de kompetencer, der skal godkendes for at kunne opnå speciallægeanerkendelse. Jeg vil komme ind på kompetencekortene og den anden dokumentation, som lægger grundlag herfor. Hvis du synes, at det hele er lidt uoverskueligt, og logbogen kan være svær at læse, fordi den på nogle punkter kan være lidt vag, så har vi i vejledergruppen allerede lavet en samlet oversigt i bilag 2, hvor du kan se de forskellige kompetencevurderingsmetoder, der er nødvendige for at få godkendt en kompetence. Det skal dog siges, at kurserne ikke er angivet her, og kurserne er tilknyttet en hel del af de forskellige kompetencer. Så hvis du mangler et simpelt overblik, vil jeg anbefale, at du kigger her. Så hvad skal man egentlig lære som hoveduddannelseslæge i akutmedicin, før man kan kalde sig speciallæge? Man skal gennemgå 29 forskellige kompetencer, og de 29 kompetencer er følgende. H1 er at triagere patienter modtaget i en akutafdeling. H2 er at udføre relevant visitation.
H3 det er at varetage flowledelse. H4 det er samarbejde med den præhospitale organisation. H5 er, at du skal kunne lede en beredskabssituation på eget sygehus. H6 det er at samarbejde med primærsektoren. H7 det er at håndtere den ældre og multisyge patient. H8 det er at identificere og koordinere forløb for den kritisk syge patient. H9 det er at varetage hjertestopsbehandlingen. H10 det er at varetage modtagelsen af patient med åndenød og respirationsinsufficiens. H11 det er at håndtere voksen patient med brystsmerter, arytmi og synkope. H12 er at håndtere patienten i chok. H13 er at modtage patienten med akutte smerter i abdomen. H14 det er at håndtere patienten med blødning. H15 det er at håndtere patienten med feber og infektion. H16 er at håndtere patienter med bevidsthedspåvirkning og akutte symptomer fra CNS og PNS. H17 er at håndtere voksne med metaboliske og endokrine forstyrrelser. H18 er at håndtere patienter med akutte skader og sygdom i sanseorganer og akutte hudsymptomer. H19 er at varetage modtagelse af patienter med intoxikation. H20 er at medvirke til modtagelsen af den multitraumatiserede patient i alle aldersgrupper. H21 er at varetage modtagelsen af akut syge barn. H22 er at håndtere patienter med ikke-traumatisk relaterede akutte smerter i ryg og ekstremitet. H23 er at diagnostisere, initielt udrede og behandle alle patienter i alle aldre med akut muskuloskeletal sygdom. H24 er at håndtere voksen patient med akutte psykiatriske lidelser og adfærdsmæssige forstyrrelser. H25 er at anvende relevant konflikthåndteringsværktøj. H26 er at følge op efter primær vurdering. H27 er at anvende fokuseret ultralyd. H28 er at håndtere en teoriafdeling. Og sidst, men ikke mindst, er H29, som er at bidrage til faglig udvikling gennem undervisning og vidensdeling. Og som vi kan høre på min stemme nu, så er det bare for pustende selv at læse det op. Så man bør nok have en anden tilgang end den rent numeriske til, hvordan man vil strukturere dem. Man kunne for eksempel forsøge at inddele dem over ens forskellige ansættelser. Det har vi jo lidt allerede gjort i vores uddannelsesoverblik, men hvis man vælger at skrive det ind som et skema, så kan det ses her. Det er fint, men det siger ikke så meget andet end den tidsmæssige relation af, hvornår man skal arbejde med de forskellige kompetencer. Jeg synes, en mere interessant måde at inddele kompetencerne på, er efter det omfang, det kræver at få det godkendt. Og derfor har jeg selv inddelt kompetencerne i 5 forskellige søjler. Den første søjle er kompetencer, som udfylder sig selv gennem kurser og dagligdag. Her tale om H5, H9, H20, H25, H28 og H29. Disse kompetencer vil være situationer, som du vil møde på kurserne, eller ting, du så ofte vil møde i din hverdag, at det ikke bør være den helt store problem. Den næste søjle hedder kompetencer, som løses via vejledersamtaler og casebaserede diskussioner. Det er f.eks. H2, H4, H7, H8, H11, H14, H15, H17 og H24. Og det er kompetencer, som kan godkendes, når du har sendt relevante cases gennem jeres journalsystem til din vejleder, og som vi har haft mulighed for at diskutere med kompetencekortene på jeres vejledersamtaler. Det er nogle fede kompetencer for godkendt, fordi de kræver, at man får en god diskussion omkring differentiale diagnostiske tilgang, samt ens diagnostiske framework. Den næste søjle er kompetencer, der kræver direkte supervision, men som kan laves hver eneste dag. Det er blandt andet H1, H3, H6, H21 og H26. Og med hver eneste dag menes kompetencer, hvor den patientkategori, der skal superviseres på, kommer dagligt i vores modtagelse, og derfor er det ikke noget problem at finde relevante eksempler. Det står i kontrast til den næste søjle, hvor at det kræver direkte supervision, og det kræver direkte supervision, når du ender til særlige patienter. Det er f.eks. H12, H16, H19 og H22. Det er patientkategorier såsom patienten i chok, som det vil kræve, at du aktivt opsøger, mens du er på arbejde, og som at du har relevante personer med at supervisere dig. Men selv denne er egentlig lige til, da vi trods alt møder de fleste af disse tilstande ganske hyppigt i vores modtagelse. Og den aller sidste søjle er kompetencer, som enten er meget omfattende, det er f.eks. H10, H13, H23 og H27, eller de kan også være særligt udfordrende. Og her tænker jeg på H18, håndtere patienten med akutte skader og sygdom i sanseorganer og akutte hudsymptomer. Og sidstnævnte er fordi, at det typisk er ret sjældne sygdomme og ret sjældne patientkategorier, som det kræver, at du får aktiv supervision eller indlæring i. Men jeg vil komme med et råd til, hvordan du som hoveduddannelseslæge lettere kan komme igennem den her kompetence.
Nu vil jeg så gennemgå de kompetencekort og kvalifikationsskemaer, som det kræver for at kunne opnå de forskellige kompetencer, eller i hvert fald at få dem godkendt. Jeg vil gå ud fra, at du som introduktionslæge er allerede bekendt med, hvordan et kompetencekort ser ud, men bare for at specificere det, så er der tale om både specifikke kompetencekort, hvor det knytter sig til helt specifikke kompetencer. Der er generiske kompetencekort, som kan bruges for flere kompetencer, og så er der sådan noget nyt i hoveduddannelsen, det der hedder kvalifikationskort, som er lister, der bruges på de fokuserede ophold til at sikre, at du får set alle de relevante patientkategorier. Men lad os tale om et specifikt kompetencekort her med udgangspunkt i kompetencekort H8, som hedder erkende og agere relevant i forhold til akutte mavesmerter. Der står øverst navnet på kompetencekortet, samt hvilken kompetence det er tilknyttet, og specifikt hvilken kompetencemetode der skal laves. Her er det et journalaudit. Det er så også yderligere specificeret nede i brødteksten. Med nogle kompetencekort vil der være en sammenblanding af flere kompetencemetodikker, og for H8 kan man se, at der også er et mindre klinisk struktureret element, det vil sige, at man skal bevise, at man kan lave en systematisk undersøgelse af abdomen, inklusive brugen af ultralyd. Men langt størstedelen af kompetence på H8, det er en casebaseret diskussion ud fra 10 cases, der skal spænde bredt fra henholdsvis abdominalkirurgiske til urologiske og gynækologiske årsager til, hvorfor patienten har ondt i maven. Alle kompetencekort, der kan findes inde på DACEL.dk. Du skal vide, at det ikke er alle kompetencer, der har et dertil hørende kompetencekort, og derfor kan der være lidt navngivningsforvirring. Vi kan fx se her, at kompetencekort H8 knytter sig til kompetence H13, men det er et tidspunkt, hvor man bare må holde tungen lige i munden. Et specifikt kompetencekort kan godkendes, når alle delelementer er underskrevet, og nogle kompetencekort kræver, at man udfylder dem lidt efter lidt. For eksempel kompetencekort H16, muskuloskeletal, tager lang tid, da man skal møde mange forskellige ortopædkirurgiske tilstande. Derfor er det en god idé, at man uploader dem lidt halvfærdige i flere forskellige eksempler på uddannelseslæge.dk, og så kan man samlet set få godkendt sin kompetence. Der er nogen, der går rundt med dem i lommen og får dem løbende underskrevet, og det kan man selvfølgelig også godt, men af egen bitter erfaring, så sker der ofte det, at kompetencekort, der gemmes i lommen, har en tendens til at blive glemt og så vasket af hospitalets vaskeri. Men det var de specifikke kompetencekort. Hvis vi kigger på de generiske kompetencekort, så hedder de kompetencekort A, B og C. De er opbygget på samme måde som de andre. Øverst står der et navn, kompetencekort A i det her tilfælde, og det dækker over struktureret klinisk observation. For de generiske kompetencekort er der også angivet, hvilke kompetencer de skal bruges til, samt hvor mange gange de skal bruges til hver kompetence. Måden de generiske kompetencekort er bygget op, er sådan, at kompetencekort A lægger sig op til klinisk struktureret observation. Det er også det, man kalder SKO eller minisex. Kompetencekort B er primært casebaseret diskussion. Kompetencekort C er direkte observation af procedurer, eller det, man kalder DOPS. En af de store forskelle på de specifikke og de generiske kompetencekort er, at et generisk kompetencekort godt kan godkendes, selvom ikke alle delelementer er underskrevet. Der kan være situationer, hvor dele af kompetencekortet ikke er relevant, og så må man derfor angive det som ikke relevant ved evaluering. Både de specifikke, men også de generiske kompetencekort kan udfyldes af alle læger med et højere erfaringsniveau. Her er som regel ment læger, der er længere fremme i deres uddannelse, eller speciallæger. Til allersidst skal nævnes det nye i hoveduddannelsen, og det er kvalifikationskort 1-3. Det er kort, der knytter sig til specifikke ansættelser eller fokuserede ophold. Kvalifikationskort 1 knytter sig til dine anæstesirotationer. Kvalifikationskort 2 knytter sig til din medicinske ansættelse, og kvalifikationskort 3 knytter sig til din pædiatriske ansættelse. Man skal nok nærmere se kvalifikationskortene som en checkliste, der sikrer, at du får set et relevant antal af patienter inden for de forskellige lidelser, som du skal specialisere dig i. Og nu tænker du måske, det var meget dokumentation. Og det har du sådan set også ret i. Men det er vigtigt, at du husker, du har god tid, og du er ikke alene. Derfor har jeg valgt at lave 9 strategier, som hjalp mig, da jeg var ung hoveduddannelseslæge, med at mindske min dokumentationsbyrde. De kommer her. Først og fremmest er det vigtigt at gøre det let i hverdagen. Sørg for at have de fysiske kompetencekort udprintet, og vær klar til at udlevere dem, hvis du gerne vil superviseres. Der er ikke noget, der kan slå god klinisk supervision ihjel, som hvis man først lige skal forberede sig, inden man kan gå ind til patienten. Jeg har lavet en fysisk mappe, hvor min uddannelsesplan og de manglende kompetencekort lå i, og så gik jeg rundt med den i min dagligdag i klinikken, og hver gang jeg mødte en situation, så kunne jeg lige hæve et ark ud, og så kunne jeg blive superviseret, som jeg ønskede. Det lettede klart processen.
Det næste råd, jeg har til dig, er at overveje, om ikke, når du konfererer eller bedside-sufficeres, så kan I bruge kompetencekort A og B. Det er ingen hemmelighed, at der skal laves mange kompetencekort A og B, og når du bedside-sufficeres eller konfererer med en læge, så er det en gylden mulighed for at få godkendt lidt af din dokumentation. Råd nummer 3 er, brug aktivt jeres morgenundervisning. Jeg har sat mig ind i, hvilke kompetencer jeg skulle have godkendt på mit forløb, og så målrettede jeg min morgenundervisning efter det. Tit havde jeg aftalt med min vejleder, at de kunne komme ned og se undervisning, og så kunne vi sammen bruge det som udgangspunkt for at godkende kompetencen. Og det har fungeret godt, for eksempel med den, der hedder visitation, og også den, der hedder triage. Det næste råd er, at man skal bruge kurserne til at sikre dokumentation for de udfordrende elementer, som man ikke møder i den kliniske hverdag. For eksempel skal man have lavet et kompetencekort C over, at man kan udføre en perikardosyntese. Der er formentlig ingen akutmodtagelser i Danmark, hvor man regelmæssigt laver perikardosyntese, og derfor kan det være umuligt at møde til daglig i klinikken. Mit forslag er derfor, at man tager sit kompetencekort med på kurset, hvor man lærer at lave perikardosyntese, og får den superviserende læge til at udfylde det her. Det femte råd er, at det er en god idé at få lokalt systematiseret jeres bedside-supervision. Det kan være svært at opnå supervision i en travl hverdag, hvor man arbejder som bagvagt, særligt hvis den, der skal supervisere en, har tilsvarende travlt. Derfor er det vigtigt, at afdelingen får sat lidt ressourcer af, sådan at der er en speciallæge eller en meget erfaren læge, som vil kunne gå med derind og se de patienter, som skal ses. Det kan fx aftales, at man for morgenstunden har en læge i halv klinisk kapacitet, som vil have overskud til det, eller alternativt, at man bruger et par timer af nogle af lægernes administrative dage. Det skal dog lokalt forhandles og lokalt aftales. Du skal også vide, at selvom du er hoveduddannelseslæge, og selvom du er bagvagt, så har du stadigvæk 100% ret til at blive superviseret og have nogen at diskutere dine cases med, når du har brug for det. Der er ingen, der forventer, at du kan selv, og det er enormt vigtigt, at du beder om hjælp til at få rettet og tilpasset dit kliniske framework. Det sjette råd er, at det kan være en fordel at lave aftaler med lokale ambulatorier i forhold til f.eks. proceduretræning. Hvis man nu har et super sejt gastromedicinsk ambulatorium, som lægger mange af CT-stræn, kan man tage kontakt til dem og høre, om de har tid og interesse i at oplære jer i, hvordan man gør, så vi i fremtiden kan få de bedste kliniske forløb. Det kan selvfølgelig være, at de ikke har det, eller de selv er fyldt med uddannelseslæger, og så er det sådan, det er. Men det skader ikke at spørge. Det kan også gøres med f.eks. pleurosyntese, lumbalpunktur eller anlæggelsen af topkateter. De næste 2 råd kræver noget overskud på afdelingen, fordi det kræver, at uddannelseslægen bliver trukket ud af den daglige drift, og i stedet for får tid til at uddanne sig. Det kan være en fordel at holde fælles uddannelsesdage, hvor man sammen med sine andre H-læger har fokus på at få godkendt udfordrende kompetencer. Det kan for eksempel være sansekompetencen, hvor man kan holde en fælles uddannelsesdag med besøg af enten en øjenlæge, en ørne-halslæge eller en dermatolog. Det er dog vigtigt at påpege, at det bør være akutlæger, der uddanner akutlæger, og hvis jeg har mulighed for at få en lokal kollega til at uddanne jer, vil det være det allerbedste. Det 8. råd er, at hvis man har mulighed for det, så kan en individuel uddannelsesdag også gøre en enorm forskel. For eksempel kan man bruge den til at erhverve sig en klinisk færdighed, såsom at gå rundt og forlade alle sine ultralydsscanninger og blive superviseret heri, så man kan blive certificeret i fremtiden. Det 9. råd er, tænk fremad. Det er altid en fordel at vide, hvad der kommer i dit fremtidige uddannelsesforløb, for hvis du møder en gylden mulighed i nutiden, så kan du lige så godt få den taget nu. Så for eksempel, hvis du nu møder en chokpatient i del 1, og du først skal godkende chokkompetencen i del 2, er der ingen grund til, at du ikke allerede kan forlade kompetencekortet nu. Og det var samlet set de 9 strategier, som jeg har brugt til at lette min dokumentationsbyrde. Den første var, at man skulle gøre det let i hverdagen. Det næste var, at når man konfererer, så brug eventuelt kompetencekort A eller B. Den tredje var at bruge din morgenundervisning aktivt. Den fjerde var at bruge kurserne til dokumentation for udfordrende elementer. Den femte var, at du skal efterspørge lokal systematisering af din bedside-supervision. Den sjette var at sørge for samarbejdsaftaler med f.eks. lokale ambulatorier i forhold til procedureoplæring. Det syvende var at bruge fælles uddannelsesdage til dokumentation af udfordrende kompetencer. Den 8. var at bruge individuel uddannelsesdage til træning i f.eks. ultralyd. Og den 9. var at være altid forberedt på, hvad der kommer i fremtiden. Det var slut på del 3. Og det bringer os videre til den sidste del af oplægget, som er del 4, og den hedder fokuseret ophold, kurser og forskningsprojektet. Det er 3 dele af hoveduddannelsen, som kan give lidt udfordringer, og derfor vil jeg her komme med nogle råd til, hvordan man får det lettest mulige forløb. Så lad os starte med fokuseret ophold. Hvor skal man egentlig hen på fokuseret ophold? Der er stor variation fra region til region, så det jeg siger nu dækker måske ikke for dig, men jeg tænker alligevel, det giver et nogenlunde overblik nationalt. Der er nogle lange fokuserede ophold, henholdsvis på organkirurgi, ortopædkirurgi og pædiatri, hvor man skal erhverve sig en del relevante kompetencer for at kunne arbejde som speciallæge i akutmedicin.
Der er også nogle lidt kortere forløb på for eksempel anæstesi, psykiatri og gynops, hvor man primært skal lære nogle konkrete håndgreb og se nogle specifikke patientkategorier. Og så er der til allersidst ofte nogle følgedage inden for for eksempel øre, næse, hals, oftalmologi, neurologi, præhospitalt og urologi. Og det er vel også afhængig lidt af, hvordan jeres hospital er opbygget, og hvilke patienter I egentlig ser i jeres modtagelse. De gode råd, når man skal have et fokuseret ophold, det er, at det er vigtigt at have klare rammer mellem afdelingerne om HU-lægens roller og funktioner under opholdet. Det er noget, der typisk allerede er aftalt mellem UAO og så UAO'en på den modtagende afdeling. Det er også en god idé at lave en oversigt over formålet med opholdet og hvilken nødvendig dokumentation du skal sikre under opholdet, så du ikke står i en situation, hvor du for eksempel mangler et kompetencekort, når du vender tilbage til akutafdelingen. Det tredje råd er, at når du er ude på de lidt længere rotationer, så forsøg at blive selvstændig så hurtigt som muligt. Det skal selvfølgelig være inden for rimelighedens grænser, men jo mere du kan arbejde selvstændigt, jo mere lærer du. Du får ikke ret meget ud af det som hoveduddannelseslæge at gå rundt på føl, medmindre det er den eneste mulighed. Det fjerde råd er, at en lokalvejleder kan være super behjælpelig i forhold til at godkende den dokumentation, og også spare i din kliniske hverdag i forhold til, hvordan det har været at starte på afdelingen, og om du får set de patienter, som du egentlig skal. Ved længere forløb kan man også overveje, om ikke du som hoveduddannelseslæge skal have en returdag, hvor du lige vender tilbage til kilden og husker, hvordan det egentlig er at arbejde i en akutmodtagelse. Og det sidste råd, jeg har til dig, det er, forsøg altid at afslutte jeres forløb med mundtlig eller skriftlig evaluering, så at afdelingerne i fremtiden kan arbejde på at gøre opholdet endnu bedre. Og det sidste, jeg vil påpege, og det var egentlig Annie, der lærte mig, det er, at husk, du som hoveduddannelseslæge er ambassadør for din afdeling, så det er vigtigt, at du møder dine kollegaer med respekt og gåpåmod. Så når vi til kurserne, og hvilke kurser skal man på som hoveduddannelseslæge? Jo, jeg har inddelt dem i 3 forskellige kategorier. Jeg har inddelt dem i de kliniknære kurser, det vil sige kurser, hvor man enten arbejder på en klinisk færdighed, det er for eksempel ALS, HLR, traumakurset eller ATLS, det er akut pædiatri og akutte kirurgiske tilstand. Det er kurser, hvor du lærer noget om en specifik patientkategori, og hvordan du mest hensigtsmæssigt tilgår den. Så er der nogle kurser, der lidt mere arbejder med de differentialdiagnostiske framework. Det er for eksempel ABCDE, hvor man kigger på de tilstande, der kan påvirke ABC. Det er symptomer, hvor du vil diskutere alt fra den akut psykiatriske patient og så over til svimmelhedspatienterne. Det er akut radiologi, hvor du forhåbentlig bliver bedre til at tolke vores radiologiske billedmateriale. Og til allersidst så er der de organisatoriske kurser. Det er kurser, hvor du lærer lidt om både sundhedsvæsenets organisation, men også akutafdelingernes og præhospitalets organisation. Og det er for eksempel SO-kurserne, det der hedder Sundhedsvæsenets struktur og opbygning. De udbydes primært fra SST, og man skal selv melde sig til dem. Så er det katastrofemedicin og transport for akutlæger. Det er et kursus, der bliver holdt som internatkursus nede i Sønderjylland, som er super interessant med, hvordan vi præhospitaler er organiseret, og hvordan vi som akutlæger kan påvirke det. Og så er der Flowmaster-kurset, som skal lære dig, hvordan du allerbedst kan agere som bagvagt i din zone inde på din akutmodtagelse. Udover disse skal man også på et forskningstræningskursus, hvor man lærer, hvordan man laver en rigtig god forskningsopgave, som er nødvendig for at kunne blive speciallæge. Men vi når til forskningsopgaven lige om lidt. Jeg har også samlet nogle gode råd fra min tidligere kursusophold. Hvis det er muligt, så tilpas tidspunktet for kurset i forhold til, hvornår du roterer. Så for eksempel giver det ikke så meget mening at have akut pædiatri 2 år, før du ender på pædiatrisk afdeling. Det er noget smartere, hvis det hænger sammen. Man må da også have respekt for, at det ikke altid kan falde sammen, og derfor skal man nogle gange på nogle kurser, som man først skal bruge i fremtiden, eller alternativt på et kursus, efter man allerede overstået sin rotation. Det sidste er dog ikke så hensigtsmæssigt. Det er en god idé at sammenligne det udleverede præmateriale med jeres lokale retningslinjer. Der er ret stor forskel på, hvad det gerne vil gøre tingene, hvilke stoffer vi bruger, hvilke patienter vi ser, og hvilke muligheder vi har. Og derfor kan det være rigtig fint, at hvis du får tilsendt noget fra kursusvejlederen, du så gennemgår, hvordan I vil have gjort på jeres lokale matrikel, fordi så har I også mulighed for en god diskussion, når du når frem på kurset. Det kan være en fordel at tage en kompliceret case med fra din kliniske hverdag. Den kan bruges til diskussion, men den kan også bruges som et personligt hukommelsesanker, så at stoffet sidder endnu bedre fast, når du forlader kurset. Det er en god idé at overveje at udfylde et kompetencekort for sjældne procedurer eller tilstanden. Det var det, som vi allerede nævnte tidligere under de 9 gode råd til, hvordan man kunne lette dokumentationsbyrden en smule. Af oplagte kompetencekort kan blandt andet nævnes ting som perikardosyntese, blærepunktur, eller hvis du skal agere traumeleder, og der ikke er nogen traumarotation, og der ikke er en ret stor traumedel i din hoveduddannelse. Så er det også vigtigt, at du skal huske, at du på kursus med dine fremtidige kollegaer og specialets fremtid. Så husk at nyde tiden med de andre HU og meritlærer. Det er vigtigt at netværke, fordi det er her, vi lærer, hvordan vi gør tingene ude på de forskellige matrikler. Og de idéer kan man tage med hjem og så indarbejde på sin egen arbejdsplads.
Jeg har fået enormt mange gode venner ude på kurserne, og det var egentlig også derfor, jeg endte i Ydom, da jeg mødte nogle super seje, inspirerende unge inputlærer. Og mit sidste råd er at få hurtigt indarbejdet det, du har lært, for eksempel ved at være opsøgende på den gruppe af patienter, som jeg arbejder med, eller lave en case til simulationstræning. Der findes 1000 måder at indarbejde den nye viden i sin hverdag, og det er kun din kreativitet, der sætter grænser. Noget jeg selv gør, og det er måske bare mig, der har en lille smule OCD, det er, at jeg skriver altid ned, hvad jeg synes fungerede på kurset, og hvordan jeg vil forbedre det. Fordelen ved at skrive det her ned, er, at du tvinges til at reflektere over, hvad det er, du lige har lært, og hvordan du har lært det. Og dine refleksioner kan danne grund for, at kurset i fremtiden bliver endnu bedre til de kommende HU-lærere, som skal modtage. Det er også derfor, jeg meget gerne vil have din feedback på det her, og alle de andre oplæg, vi laver inde på Ydoms YouTube-kanal. Og det var slut på kurssystemet. Det er de kurser, du skal på, og de råd, jeg har til dig som hoveduddannelseslærer. Nu når vi til noget, som nogle gange driller folk, og det er forskningsprojektet. Og det handler primært om det omfang, de ressourcer og de forventninger, der er til forskningsprojektet. Projektomfanget er ikke særlig stort. Du skal lave en projektbeskrivelse på 1 til 1,5 A4 side, inklusive et abstract på 300 ord. Du skal også have lavet en poster til et kommende årsmøde, og så skal du holde et 10-minutters foredrag omkring dit projekt. Det du så til gengæld får, det er, at du får 10 dages med undervisning, og så får du 10 dage med betalt skemafri, hvor du har tid til at gennemføre dit projekt. Det skal siges, at de her 10 skemafri dage skal dog passe ind i afdelingens drift, og derfor nytter det ikke noget, for eksempel at fra den 23. december til den 1. januar. Det har været lidt udfordrende for hoveduddannelseslæger at finde ud af, hvad et forskningsprojekt egentlig kunne handle om, og derfor har jeg her taget 4 eksempler med på forskellige forskningsprojekter, som der er udført og fremlagt ved vores årsmøde. Det første blev udført i Gødstrup af en dygtig læge, der hedder Mads, og det handlede om akutlæger bestille for mange CT-angioer for at udelukke lungeemboli. Det vurderede han blandt andet på, hvorvidt der var taget en DD-mer, om der var lavet en klinisk risikoscore, og om der eventuelt var brugt de relevante beslutningsregler, som kunne gøre, at man kunne afstå fra at lave scanning. Projekt nummer 2 er lavet af mig og handlede om, at jeg evaluerede vores fast track på Regionshospitalet Horsens, det er det, vi kaldte det akut ambulante spor, for at se på, hvilke patienter vi egentlig så her, hvor længe de lå, og hvilke symptomer de kom med. Det tredje projekt blev lavet af Agnes og handlede om, hvorvidt lægers deltagelse i tværfaglige modtagelse af patienterne havde nogle fordele, og hvilke forhindringer eventuelt kunne være der med. Og det sidste projekt blev lavet i Randers af Vashma og handlede om, hvor mange speciallæger i forhold til uddannelseslæger, der var arbejdet på de forskellige akutmodtagelser i Danmark. Hun ringede akutmodtagelserne op, hørte, hvor mange speciallæger de ansat, og hvor mange uddannelseslæger de ansat, og hvem der var på arbejde på en given dag. Og så brugte hun de her tal til at sammenligne med andre afdelinger i regionen, f.eks. medicinske og anestesiologiske. Det viser ikke overraskende, at vi har enormt mange uddannelseslæger i forhold til speciallæger, men forhåbentlig er den tendens ved at rykke lidt den anden vej. Og nu tænker du, jamen det lyder da egentlig ikke så slemt, og det har du sådan set også ret i. Men noget af det, som andre uddannelseslæger har stødt lidt på, er, at det har været svært at vide, hvornår i ens hoveduddannelsesforløb man skulle gå i gang, og det har været svært at finde de relevante lokale forskningsmæssige ressourcer. For at lette din vej igennem forskningsprojektet, har jeg samlet 8 gode råd. Kom tidligt i gang med idéudviklingen. Jo tidligere du kommer i gang, og jo hurtigere du får en idé, jo lettere bliver det at bearbejde med den, og jo mere hjælp kan du få for eksempel på forskningstræningskurset. Det er en rigtig god idé, at du tager udgangspunkt i din hverdag. Se om du kan finde noget, der undrer dig. Er der et eller andet mærkeligt klinisk gør? Giver det mening? Eller har der været en nylig ændring på afdelingen, som du kan undersøge, hvorvidt den egentlig forbedrer patientens forløb på nogle målbare parametre? Det tredje råd er at holde det enkelt og begrænset. Det er et kvalitetsprojekt, et pilotprojekt eller et deskriptivt projekt. Du skal ikke forvente at revolutionere noget med dit projekt. I stedet for skal du nærmere starte en diskussion, og så arbejde videre med det, hvis det rent faktisk viser noget, eller du bare synes, emnet er så super interessant, du ikke kan lade det ligge. Det er også vigtigt, at du tager kontakt til din forskningsansvarlige overlæge, da det er dennes opgave at have overblik over, hvilke ressourcer I har i afdelingen og på hospitalet, samt hvilke projekter der er i gang. Og derfor er det også en rigtig, rigtig god idé at undersøge, om I rent faktisk har nogle lokale forskningsprojekter i gang, som du eventuelt vil kunne deltage i en eller anden form for subgruppe eller underarm. Det sjette råd er, at det kan være enormt svært, hvis man selv forventer at skulle indsamle alle dataene. Og vi har heldigvis enormt meget godt automatisk indsamlet data i Danmark, for eksempel via Business Index-portalen. Så hvis man på nogen måde kan koble det op på noget, der allerede er registreret, så slipper du for at lave dobbeltarbejde. Og nu vil vi snakke om at lave tingene på den smarteste og simpleste måde. Så vil det være mit råd, at hvis du ønsker at lave et studie, hvor du undersøger effekten af en intervention, så er det en god idé at se på din afdeling og se, om der er lavet en intervention organisk for ganske nylig.
Det kan fx være, at din afdeling har indført hoftekald, at de har indført et fast-track-spor for stabile patienter, eller I er begyndt at have det, der hedder sygeplejerske ledet triage i venteværelset. Hvis I har iværksat et tiltag, skal det evalueres på nogle specifikke målepunkter, og det vil du kunne gøre i et kvalitetsprojekt, som også vil kunne tælle som forskningsprojekt i mange tilfælde. Så hvis du ønsker at lave en intervention, så se om den allerede er lavet organisk. Og det sidste råd, jeg har til dig, og det hænger tæt sammen med råd nummer 1, det er at have en idé klar til forskningstræningskurset. Du har de ypperste forskningshjerner inden for akutmedicin tilgængelig for dig, blandt andet professor Mikkel Brabrand. Og hvis du allerede har en rigtig, rigtig god idé, så kan du komme rigtig langt med både protokolskrivningen og udformningen af dit projekt på forskningstræningskurset. Og det aller sidste råd, jeg har til dig som hoveduddannelseslæge, det er fordel de 10 dage, du har, ud over hele dit forløb. Der er nogen, der godt kan lide at holde det som en blok, fordi så tænker de, at så skal jeg ikke til at samle op, hvor jeg slap, og det er også ganske rigtigt. Problemet er, at nogle gange kan man støde ind i forhindringer, som f.eks. at vente på tilladelse til at indsamle data. Og så nytter det ikke noget, at man bruger halvdelen af sin tid på at sidde og vente. Derfor havde jeg god effekt af at lægge en dag om måneden i den tid, hvor jeg lavede projektet, sådan at jeg stille og roligt kunne samle op, der hvor jeg slap, og føre projektet videre ud. Jeg forsøgte at minde mig om, da det blev lidt frustrerende, at projektet er ikke en sprint, men i stedet for et maraton. Og derfor er det vigtigt, at du giver dig tid. Og det var sådan set rådene omkring forskningsopgaven. Til allersidst har jeg lånt det her billede af Marie Lauré. Det er et billede af akutmedicinens Top Gun. Der ses nogle af de spændende foregangsmænd og kvinder, som har været med til at gøre, at deres speciale har sin gang på den danske jord. Hvis du vil være en del af holdet, og det håber jeg inderligt, at du vil, så søg endelig en hoveduddannelse. Det er super spændende, og du bliver kun en endnu bedre kliniker. Og en dag bliver du lige så god som de super seje mennesker, du ser her, og formentlig endda endnu bedre. Det var slut på oplægget med velkommen til hoveduddannelsen, hvor vi blandt andet har kigget på logbogen, vi har kigget på kompetencekortene, og så har vi kigget på både livet som HLA, samt de ting, man skal igennem. Mit navn er Christian, og jeg vil sige tak for i dag.